Jeg hørte her forleden om en jødisk rabbiner, der snakker med Gud. Det gør jøderne også. Hvor han havde beklaget sig over sin søn, at han var kommet på afveje, og han var i hvert fald lidt væk fra kristendommen af, og det, eller fra jødedommen af. Det var lidt noget skidt, det her, jo. Og de snakkede sammen, jøden der og Gud, og hvor Gud så til spørger, jamen hvad er der sket med ham? Jamen, han er jo blevet kristen. Nå, også din. Nå, jamen hvad gjorde du så? Jamen, jeg var nødt til at lave et nyt testamente. Så ja, og det er lidt ud fra det i dag, faktisk. fordi at Gud, han var nødt til at lave et nyt testamente. Det var en klar helt fra starten af. Han var nødt til at sende Jesus til jorden, for at vi kunne komme med hjem. Ikke bare som sådan nogle andenrangs mennesker, men som børn af Gud. Det er helt fantastisk. Nå, vi skal læse 2. Korinterbrev 12. Jeg tror lige inden, så skal vi lige bede en gang. Herre Jesus, tak, at det er din kraft, der virker gennem os, Herre. Tak, at vi netop ikke skal noget. Vi skal ikke kunne præstere noget. Vi skal bare kunne stå til rådighed for dig og lade din ånd virke gennem os, Herre. Tak, Herre Jesus, at du vil være nær her i dag. Og tak, at det faktisk er fuldstændig lige meget, hvad jeg siger, det her, hvad din ånd, den lader folk høre dig til dig. Tak, Herre Jesus. Amen. Det er jo en ret vild ting, det her med at have været op i himlen og set det hele, og har fået talt ting, som det ikke er op til mennesker at tale om. Altså, det er jo helt vildt. Og så skriver han kun om det lige her i det her lille passage her. Og han skriver det kun fordi, at han egentlig bare vil sige, at han ikke vil prale. Og jeg synes, det er faktisk lidt, det er lidt sådan, forstærker det her med, at ja, han kunne være den, der gik frem og sagde, prøv at høre mig, jeg har ret, jeg har set det hele, jeg ved det hele. Og han ville ikke være en tåbe, fordi han vidste det. Han havde fået åbenbart rigtig meget. Og så alligevel så siger han, men min nåde er der nok, for min kraft når sit mål, eller for din kraft, min nåde er der nok, for min kraft når sit mål gennem magtesløshed, siger Gud. Ja. Det er bare så dejligt at læse, at din nåde er, altså Guds nåde er der nok. Altså at Jesus er død for dine synder. Du er ren. Selvom du måske føler dig som en lille en, som ikke rigtig kan noget, altså som gør noget forkert hele tiden. For ja, det gør vi. Vi er mennesker. Det er bare ikke sådan, Gud han ser på os. Han ser på os som sin søn og datter, fuldstændig ren for synd, for Jesus har taget det. Og det er også lidt fantastisk det her med, at vi er søn og datter. Jeg tror, det var Jørgen, der snakkede lidt om det her med, at før Jesus kom til jorden, og mens han var på jorden, inden han døde på korset, der blev han omtalt som den indborne. Den eneste. Og efter at han var taget væk, og Helligånden var kommet til, så bliver der omtalt som, vi er Guds børn. Vi er hans. Der er lige sket noget der. Noget helt fantastisk. Vi er ikke bare sådan lidt derudaf. Vi er helt fuldgyldige medlem af Guds familie. Virker headsetet nu snart? Nej. Og man kan også sige, jamen, hvad hjælper det, at jeg er ren og så videre? Og hvis man føler sig som sådan en, ikke sådan en, jeg kan godt føle mig indimellem sådan, åh Gud, hvad kan du bruge mig til? Og med alle de fejl, jeg har, og hvordan kan du bruge sådan en som mig? Altså, som ikke engang altid har helt styr på sit eget liv.
Og der er det bare, det er lige præcis der, hvor Gud han kan arbejde med en. Det er der, hvor han kan nå ind til en og ligesom vejlede en. Når jeg for eksempel kører mit eget liv, jamen, så kan jeg jo selv. Jeg kan jo selv klare det hele. Jeg prøver tit at sætte mig i situationer, hvor jeg faktisk kan klare mig selv. Og ikke gå ud der, hvor at, jamen, ja. Hvor jeg ikke kan bunde. Der bevæger jeg mig jo ikke bevidst ud. Det ville være dumt jo. Men det er derude, at Gud han kan gøre særlig store ting. Vi vil så gerne have kontrol over vores eget liv. Og det er noget af det, den her verden, vi lever i, også bare hele tiden siger. Du er din egen lykkesmed. Du skal præstere. Du skal have en stor bil. Du skal have hus. Du skal have hjem. Du skal være god familiefar. Du skal være god over for forældre, eller børnene. Og ja, du skal simpelthen yde hele tiden. Og der er det bare Gud, han siger, ja, men det er gennem alt det, du ikke kan, jeg skal virke. Det er jo netop, når vi er magtesløse, at vi også begynder, det er i hvert fald der, hvor jeg særligt også begynder at bede til Gud. Gud, nu må du bare komme. Nu må du bare vise dig for mig. Og sådan, det er derfor læst i Bibelen og så videre. Rigtig meget. Og så er det bare indimellem også, hvor det er sådan, jeg ved ikke, om I kan have det sådan. Men hvor man også bare får læst i Bibelen, og indimellem, så forstår man bare ikke, hvad det er, men hvad er det, de har læst her? Man lukker Bibelen, og hvad hedder det? Så kan man tænke, ja. Særligt hvis man er sådan om i ordsprogenes bog, og sådan, så kan man godt sådan. Og der læste jeg nemlig noget om en, der hedder Mark Twain. Jeg tror nok, han er berømt. Og han har skrevet et lille godt vers om det her med at læse Bibelen. De fleste mennesker, skriver han, har vanskeligheder med de bibelsteder i Bibelen, de ikke forstår. For mit eget vedkommende må jeg indrømme, at jeg har flere vanskeligheder med de bibelsteder, jeg forstår. Og det er jo rigtigt. Fordi at det er jo de bibelsteder, som taler til mig, som også rører ved mig, som jeg er nødt til at handle på. Jeg er vokset op i en familie, en dejlig, dejlig, dejlig familie. Jeg har en mor og far, de er stadigvæk gift. Jeg har to dejlige brødre. Jeg har aldrig manglet noget som helst i hele min liv. Jeg har, mine forældre har altid hjulpet mig med lektier og så videre. Min far så skrev alle mine stil ind på computer, hvor jeg bare sidder og dikterede ved siden af. Vi er blevet kørt til alt, og jeg mener alt, og har ikke skulle betale for det. Så en rigtig god familie, hvor man rigtig blev nøset og fik alt det, som man havde brug for. Fik man problemer på jobbet, så gik min far så også ind i det. Og, jeg kom ind på Social- og Sundhedsskolen, fordi at han ringte til Sundhedsskolens chef, som så var en af hans tidligere ansatte, og sagde, at sådan og sådan, og kan han ikke komme ind selvom, og jo, han kommer. Altså, så det er den dur hele vejen igennem. Og det er jo rigtig fedt, og jeg har fået rigtig meget. Og det lyder også rigtig godt. Sådan da. Fordi at når jeg er blevet opdraget på den måde, så har jeg så rigtig svært ved at tage ansvar. Jeg har rigtig svært ved at tage beslutninger. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det her med at løse en konflikt. En konflikt for mig løses bedst ved at tige det ihjel og gemme det væk om bag bagagen, og så lever vi ellers bare videre. Sådan er Gud ikke. Han er ikke sådan en kølingfar, som bare lærer os, som bare kommer og nøser os hele tiden. Gud, han er ikke, han er den, der står klar på sidelinjen hele tiden, og også gerne med inde på banen, hvis han kan få lov til det. Han er der hele tiden for os, det er ikke det. Men
Jeg må også bare sande, at det er jo ikke alt, hvor Gud han siger, jeg vil udføre et øjeblikkeligt mirakel. Jeg synes tit imellem, så er det også sådan, at han siger, Gud, eller Rasmus, jeg vil gøre et mirakel i dit liv, og det vil komme til at tage x antal tid. For jeg har noget, jeg skal lære dig. Jeg har noget, jeg skal give dig, så du kan vokse videre ind i den tjeneste, ind i den plan, jeg har for dig. Det var faktisk Britta, der startede med at sige, at Gud er ikke en kønfar. Det måtte jo så sige, ja, det er han ikke, Britta. Han er nemlig en god far, og en god far giver ikke alt til børnene. En far lærer jo sine børn op til at kunne tage beslutninger, til at kunne, ja, ikke tage fuldt ansvar for sit eget liv, men, altså nu snakker Gud, men det her med at blive opfostret til at være voksne. Og det kan så også give nogle problemer, når man er sådan et kølingbarn, vil jeg så lige sige, når man er gift med den modsatte dimension. Det kan godt gå hen og give nogle skrammer en gang imellem. Men det, ja, jeg prøver noget nyt her, så jeg prøver at se, hvad der sker. Det her med at blive ledt igennem problemer, vi har snakket om det før, og nu siger jeg det igen. For en del år siden, da Carina hun fandt ud af, at nu skulle hun gå hjemme. Det var ikke sådan lige, altså, hvis vi havde lige pludselig en løn, fordi vi valgte, at Carina skulle gå hjemme, uden tilskud. Jo, hun fik SU lige i lidt tid, men det holdt også ret hurtigt op. Så vi havde mine elektrikerlønner til dem af jer, der tror, at elektriker tjener kassen, så nej. Og vi skulle jo så leve som familie og som ægtefolk med en indtægt, og det var lidt hårdt en gang imellem. Men Gud, han gav os ikke en masse penge sådan der. Vi fik faktisk ikke flere penge ind på kontoen, men han gav os ro i sindet. Og han lærte os at bruge pengene rigtigt, så de er strakte. Altså det her med, at Gud han er ikke en kølingfar. I det her tilfælde, der gik han jo med os, og ledte os og lærte os noget nyt. Og det vi blandt andet har lært, det er det her med at leve et stresset liv, det er ikke et optimalt liv. Så når stress og jag, det banker på vores dør, så kan vi huske det her med, at jamen det her liv, vi havde før, det Gud, han lærte os, da Carina gik hjemme. Det kan vi huske, hvor godt det var. Og så, ja, så stresser det bare lidt, når vi skal leve det liv, vi skal i Danmark. Ja. Så derfor så er det også bare, nu springer jeg lige lidt tilbage. Derfor er det bare så rart det her med at læse, at som Paulus skriver, at det, derfor kan jeg se det gode ved at være magtesløs. Ved at blive mishandlet og lide nød, ved at blive forfulgt og være vanskeligheder for Kristi skyld, for når jeg er magtesløs, der er jeg stærk. Vi er ikke helt magtesløse. Vi var ikke helt magtesløse, og vi led ikke rigtig nød. Men efter nogle år, så begyndte det så at blive lidt svært at leve på den måde, som vi ikke gjorde. Det var ligesom om, at det var der, at Gud han havde... nu har jeg lært det, I skulle. Nu skal jeg videre. Det var ligesom om, at han tog den der velsignelse, som vi har haft under Carinas sygdomsforløb. Det trak han ligesom tilbage igen. Og så gav han os noget nyt. Ja. Som der står i Salme 70:5. Må alle, som søger hjælp hos dig, opleve glæde og lykke.
må de opleve din hjælp dag efter dag og sige, Gud er stor. Og det må jeg bare sige amen til, for det er sandt. Jeg glæder mig til at se, hvor det er, Gud han vil føre mig, vil føre Karina, vil føre os hen. En ting, jeg har fundet ud af ved at kigge her også, det er, at Gud han leder os. Han vil lære os ting hele tiden. Jeg synes, det er fantastisk at skulle gå her og vide, at jeg kommer aldrig til det punkt, hvor Gud han har lært mig nok. Jeg når aldrig dertil, hvor Gud han siger, så Rasmus, nu kan du læne dig tilbage, nu har du lært det, du skal lære. Nu er du klar til at komme hjem. Det er ikke sådan, det er. Jeg skal lære, mens jeg er på jord. Men det er af Guds nåde, jeg kommer i himlen. Som der også står her. Min nåde er der nok. Jeg er født som sagt i det her dejlige hjem her. Hvor at, og det er en LM. Sjovt nok, så har min LM-kreds ikke været så synsorienteret, og så alligevel. Vi er rigtig gode til at fokusere på hinanden. Også inden for pinsevennerne her. Vi er rigtig gode til at fokusere på hinanden og sige, at kan den og den nu være kristen? Og nej, nu lever den og den sådan og sådan. Vi er rigtig gode til at pege fingre af hinanden. Måske ikke højt. Det gør vi måske ikke så meget. Vi siger det mere ind i os selv og tænker det. Men det er lige så forkert. Men som der står her, min nåde er der nok. Det er det, der er det vigtige. Det er det, der frelser. Det er ikke, hvordan vi ser folk. Det er, hvordan vi ser. Hvordan Gud ser på os. Og han ser på os gennem noget. Han ser på os med ufattelig dejlige øjne. Ja. Det var sådan cirka der omkring, jeg var nået til. Og så blev jeg træt, og så gik jeg i seng. Men jeg synes, vi skal bare også være gode til at gå til hinanden. Det er ikke nødvendigvis altid heroppe, at alt helbredelse sker. Det kan ske nede ved kaffebordene, når man snakker med en god ven eller et eller andet og beder sammen dernede. Vi skal i det hele taget være bedre til at bede for hinanden, når vi er sammen. Ikke nødvendigvis bare, når vi er i hjemmegruppen, men også når vi for eksempel har besøg eller et eller andet. At være god til at bede sammen og lægge hinandens liv frem for hinanden. Det er der er kraft. Yes.